eftermiddag. Hjertelig velkommen til sidste testkamp, inden det for alvor går løs om 9 dage. Kampen mod Vejleboldklub her på Stadion, så den 20. februar kl. 14. Vi har besøg med Fadama, hvor vi har fået efternavnet på startopstillingen. Det er Marie Prytz, nummer 14, Bonnesen, nummer 3, Kastrup, nummer 5, Hård, nummer 22, Lump, nummer 6, Hall, 13, Bukvist, 16, Basse, 8, Markusen, 7, Hammer, og med nummer 11, Johansson. På bænken har man Stavgaard, nummer 4, 21, Bonsen, 24, Fung, 19, Cornelius, 17, Hove, 23, Meister, 12, Jørgensen, og 15, Dennis, Sjælpænder, og Fadar, det er Peter Løbengrant. Så har vi set startopstillingen, det er på 1, Nikolaj Larsen, nummer 2, Rasmus Carstensen, nummer 4, Alexander Bus, nummer 28, Andre Galicia, nummer 29, Lukas Engel, 14, Mark Brink, 21, Anders Klønge, 24, Andreas Borgesen, 7, Nikolaj Vannes, med nummer 27, Sebastian Jørgensen, og nummer 11, Niklas Helgensen. Og på bænken er det nummer 16, Sten van Bladder, nummer 13, Oscar Fuglsang, 26, Niklas Holm Pedersen, 6, Helle Mansson, 18, Anders Dahl, nummer 10, Søren Tingstedt, 42, Frederik Carstensen, 23, Niklas Brygherr, 22, Robert Bojani, og endelig med nummer 8, Stefan Tejlstrup Tjortersson. Velkommen til. God fornøjelse. Og husk, der er en lille båd herovre på Jyske Bank-tribunen, der sælger kolde og varme drikke samt et til den søde tag. Oh!
Thank you.
Come on, come on, come on.
Yeah.
Sebastian Jørgensen. Come on, come on.
Husk i pausen, der er mulighed for at købe kolde og varme drikke i båden herovre på Jyske Bank-tribunen. Og der er også lidt sødt til gengæld.
Yeah!
så foretager vi en masse udskiftning. På mål er kommet nummer 16, Sten van Parter. Og i marken der er kommet nummer 6, Pelle Madsen. Nummer 18, Anders Dahl. Nummer 10, Søren Tingsnes. Nummer 42, Frederik Carstensen. Nummer 23, Niklas Højkjær. Og nummer 22, Robert Gariani. Thank you.
Let's go!
Come on.
Stop!
kvarter. SF scorede kampens første mål. Ved nummer 11, Niklas Helenius, assist Wallis.